tre forskellige. Men igen vigtigt at passe på jer selv. Første. Der kan jeg tage den her ben, som støtter af ryggen. Ellers tryk bare op her. Ret ryg. Tryk op. Tryk op. Tryk op. Okay. Igen ned i 90 grader. Den næste. Den er lille af den går mere. Den bruger meget herude i siden. Ude i siden af skulderen. Den næste her. Foran. Står igen og ryg. Slå ud. Anden arm. Hvad hjælper sådan en skulderøvelse? Det kan styrke skulderløbet. Jeg tror ikke sammen meget. Ja. Det vil sige, at svage i skulderen, og jeg kan træne meget skulder, så kan jeg hurtigt gå i skulderen af det. Ja. Så så tager jeg stille og roligt. Jeg ikke tager for meget. Men igen, det kan også styrke nogle af de muskler, jeg også bruger, som min både i katside her i starten, så bruger jeg meget heroppe. Skulderen herude. Den sidste. Ned foran her. Og op. Ned foran her. Ned foran her. Men I skal passe især på, at I skulderøvelsen.